Hej alle sammen, så er sommerferien forbi, og Jernsagens Forum for Rynge og Ramte skal tilbage på banen igen. Derfor inviterer vi til årsmøde, og det gør vi denne gang i Odense på Lykkesholmvænget 8, og det er den 28.9.2014. Vi håber, at du vil komme, og vi vil rigtig gerne have, at I kommer så mange som overhovedet muligt. Lad din stemme blive hørt, vær med til at skabe de nye idéer. Kom og mød styregruppen, kom og mød dem, du plejer at være på Facebook sammen med. Og især Jylland og Fyn, I er meget velkommen denne gang. Det er Sjælland også. Men Jylland og Fyn, kom, vi vil gerne have jer. Og hygge jer, hygge jer, hygge jer, hygge jer. Gør det igen, hygge jer. Og til en afveksling, så hygge jer lige. Det bliver smadret hyggeligt. Vi har kaffe, vi har kage. Der er simpelthen det hele. Så vi vil rigtig gerne have jer til at komme. Altså ikke på den måde, men kom, masser af farvestrålende mennesker. Kom forbi. Og om igen. Kom forbi, hvis din kalender er fri. Oh yeah. Og om igen. Kom forbi, hvis din kalender er fri. For dig kan vi rigtig godt lide. Husk at klikke jer på begivenheder inde på Facebook, når opslaget kommer. Det bliver rigtig, rigtig godt. Op fra tastaturet, hen til Odense på Lykkesholmvænget nummer 8. Og her til slut, husk nu på, at vi er der for hinanden. Ha' det rigtig godt. Adios.